er eksamensdagen, så ved at nærme sig til din skriftlige eksamen, og der vil jeg meget, meget gerne give dig nogle gode råd til, hvordan du klarer det bedst muligt. For det første, når du får udleveret papirerne, så start med at læse alle spørgsmål og opgaver igennem, og dan dig et overblik over, hvad det egentlig, du skal op til. Og så start med det, som du allerede er bedst til. Afsæt tid af til hver opgave, og forsøg at holde den bedst muligt. Og så synes jeg, du i slutningen skal prøve at lave sådan en buffer, eller hvad man kalder det, sådan en halv times læs igennem, hvor du kan få læst hele din opgave igennem. Og til slut, så synes jeg, du skal huske at have mad og drikke med, for uden mad og drikke, du er helt ikke.